Geo Sørensen, I har været igennem en hård periode, men I fik jo lov at løfte en pokal i lørdag, så efterfølgende en lille fest. Nu galt det så altså allerede halvanden døgn efter en kamp her på hjemmebane mod Esbjerg. I får 1 point. Hvad siger du til det? Det er nok ikke noget, vi er helt så friske med, og vi kommer ikke med nogen undskyldninger om det ene eller det andet. Og vi har haft et hårdt program. Vi går ind, og så giver vi alt, hvad vi kan, og det synes jeg også, vi gør. Det er jo ikke vores bedste kamp, det kan vi roligt blive enige om, men vi kæmper for det og får 1 point. Vi vil gerne have haft mere, men sådan er det. Du er klart en af kampens bedste spillere i dag, måske den bedste med nogle gode redninger. Er du overrasket over, at I alligevel i sådan en kamp her får fundet den vilje og den fight, der skal til, og så får den bragt ud i overtid? Overhovedet ikke. Vi har en rigtig god vilje på holdet, og også kulturen og den. Det er hver gang, vi spiller, der giver vi alt, hvad vi kan. Og det synes jeg også, vi gør. Vi har nogle hårde betingelser, men det tager vi, som det kommer. Jeg synes, at vi arbejder røven ud af bukserne. Måske jeg har spillet der ikke hele dag, men vi får 1 point, og det er vel okay ud for det spil, vi kommer med i dag måske. Ja, I er jo praktisk talt uden næsten en topkæde af spillere, kan man sige. Køge må også gå ud på et tidspunkt i kampen i dag. Der kommer nogle unge spillere ind. Hvad tænker du om deres indsats? Og stort cadeau til dem, kommer ind i anden periode, trækker en udvisning og virkelig tager for sig derinde. Mega, mega fedt for dem også, at de får lov til at få det spilletid, og så viser de sig frem i dag, og jeg synes, de gør det pisse godt. Så ja, det var godt at se for dem her i dag. Esbjerg får selvfølgelig undervejs i kampen i dag lagt et pres på jer. Føler du dig presset med? Ja, men det var sådan lidt on and off. Jeg synes, i tredje periode, der får vi lidt styr på det hele, og vi kommer meget ned i deres zone. Men ja, så får vi scoret til sidst, og det synes jeg også, at vi fortjente, og ja, så fik de scoret i powerplay i overtid og sådan det, men jeg synes egentlig, at det var okay. Selvfølgelig en lidt hårdere kamp, end jeg plejer at have nogen, fordi vi plejer at være mere spilstyrende, men jeg synes egentlig, at det var en okay. Er det lidt ærgerligt, at overtiden den skal ødelægge sig en udvisning til hver hold? Nej, sådan er ishockey, det er alt kan ske, og ja, vi starter med at få powerplay, og så laver vi en udvisning, og så får de, og det er også det fede ishockey, det går lidt frem og tilbage med de små marginaler, så det, jeg tror, det var meget underholdende at se overtiden i dag. Og det viser kampen vel også i dag, at ishockey er sådan et vildt spil, hvor alt kan ske, fordi de fører 1-0 langt ind i kampen i Esbjerg, så får I udligning til 1-1, og faktisk til sidst i kampen, der er I lige færd at lave 2-1 mål også. Ja, lige præcis. Det kan gå hurtigt i ishockey, og det er også derfor, det er så mega fedt at spille og se på os. Så ja, meget, meget underholdende til sidst. Måske i perioder var det lidt mindre underholdende i dag, men jeg synes, at de fik der noget for pengene her til sidst i kampen med fansene. Geo, I har været igennem et hårdt program. Når jeg sådan kigger lidt frem, så kommer der en Continental Cup. Den uge der, den hedder en kamp tirsdag, en kamp onsdag, så hedder det Continental Cup fredag, lørdag, søndag, og igen en kamp tirsdag. Det vil sige 6 kampe på en uge. Kan du være lidt bekymret for det program op til et hårdt slutspil, der venter også? Jamen helt sikkert. Det der Continental Cup, det kommer til at rive tænder ud, men vi må tage det som kommer. Vi har en bred trup, og så er nogle andre, der må tage over, og nogle andre må tage fri, fordi at det går ikke at spille 5-6 kampe på nu. Det kan gå ind og så ødelægge og komme skader ud af, men vi har en bred trup, og så er der nogen, der må tage over, når andre måske skal have noget i hvile, men vi må tage det som kommer. Men ja, det der Continental Cup, det kommer i hvert fald til at rive tænder ud de 3 kampe på 3 dage. I har også brug for en bred trup lige nu, fordi jeg har mange folk udenfor. Ja, lige præcis. Vi har nogle skader, så ja, vi bliver nødt til at have en bred trup, og det har vi også haft hele sæsonen. Vi kan se nu, hvor vi har 5 mand ude, at vi stadig kan spille med på et rigtig højt niveau, ikke? Og så ja, det bliver spændende, og det bliver rigtig spændende, og en hård periode der, men vi tager det, som det kommer. Vi elsker at spille ishockey.